Tegneserien om den uspecifikke immunforsvar. Det medfødte uspecifikke immunforsvar reagerer på en infektion med det samme. Kontakten til patogener kan foregå f.eks. via luftvejene. Slimhinderne fungerer som en effektiv barriere mod infektion af patogenerne. Ikke-patogene bakterier på slimhinderne beskytter mod indtrængende bakterier og virus. Nogle patogener kan være heldige at passere slimhindernes ikke-patogene bakterier. Hvis patogenerne passerer slimhinderne, vil de blive genkendt af makrofager og neutrofile granulocytter. Makrofager, neutrofile granulocytter og fagocytter er æderceller og er med i processen til at optage mikroorganismer ved fagocytose. Når bakterierne nærmer sig cellen, sker der en celleudposning, som omgiver bakterierne. Partiklerne optages hermed i cellen ved endocytose. Der dannes herefter en vakuole med bakterier i, som smelter sammen med et lysosom. Lysosomet indeholder fordøjelsesenzymer, og når de to smelter sammen, så dannes der en fordøjelsesvakuole. Fordøjelsesenzymerne og cellegifte nedbryder bakterierne, og herefter så frigives resten af bakterierne ved exocytose. Celler i det uspecifikke forsvar kan kun genkende patogener, som har generelle overflademolekyler. Derfor udvikler mange patogene bakterier en kapsel, som dækker for overflademolekylerne. Hermed kan de undgå at blive fagocyteret. Selvom at patogenerne har kapsel, så kan de stadig blive genkendt. Antimikrobielle peptider ødelægger membranen hos patogenerne, og interferoner er proteiner, som hæmmer spredningen af virussen. Komplementsystemet aktiveres af overflademolekylerne hos patogenerne, og det fører til sprængning af bakterien. På figuren ses der en torn, som stikker hul på huden og skaber inflammation. Bakterier trænger ind gennem huden og aktiverer makrofager, og hermed udskilles kemiske signalmolekyler. Signalmolekylerne gør kapillærerne utætte. Nu udskilles væske og antimikrobielle peptider til vævet. Derefter vandrer neutrofile granulocytter fra kapillærerne ud i vævet. Vævet heler ved at makrofager og neutrofile granulocytter fagocyterer bakterierne og celleresterne. Dræberceller, også kaldet NK, spiller en vigtig rolle i det uspecifikke immunsystem. De kan skille virusceller fra de raske celler og uskadeliggøre dem. Celler, der er inficeret med virus, udskiller ikke det samme protein som andre raske celler. Derfor kan dræbercellen skille viruscellerne fra de raske. For at uskadeliggøre viruscellen udskiller dræbercellerne cellegift og dræber cellen.